Vor allem auch. Haben drei gar nicht, gell? Vor allem auch. Come on. Eller på formiddag. Jeg har taget mig en stille og rolig formiddag. Jeg fik fikset alt med vloggen til i dag i går, så jeg var fri for at sidde og rode med det her til morgen. Så det var rigtig dejligt. Så jeg har bare stenet, slappet af, nu har jeg fået taget mig et bad. Der er noget fredagsbar i aften. Jeg skal lige høre Louis, om han er frisk på at komme med til det. Han kommer nemlig ud forbi i dag. Det kunne være vældig hyggeligt. Det går med det. Det bliver sådan noget, vi kigger på. Men ja, nu er jeg på røde døren lige om lidt. Fredag. Der findes altså ikke særlig mange ting, der er lige så slemt som at være for tidligt klar til at komme ud af døren. Så har man valgt mellem enten at gå rundt og vente med at tage en jakke på, og så trampe rundt i sin egen spor hele vejen rundt i huset. Eller man kan gå ud og stå og fryse ved, ved et busstopsted. Jeg har så valgt bare at vandre rundt lidt i cirkler, og nu går jeg ud og fryser. Fordi best of both worlds, ikke? Ærligt vejr. Det er nogle gange. Det regner, det er gråt, men i det mindste er mine busser. Living the thug life. Godt så. Nå, jeg er på vej ind til skolen. Det er meget sjovt. Der er en venner, der lige har været interesseret i en sparken Thomas. Sådan en modreaktion mod det her sparken rødhåret og så videre og ting. Altså, så var det, det slog mig, at jeg faktisk hedder Thomas. Det er et af mine mellemnavne. Ja, nogle gange kan man overraske sig selv med nogle ret interessante ting. Vi har en meget upbeat Frank, der er meget, meget frisk på den her fredagscafé. Han er, ja, ja, han er også færing, så det er okay. Nå, vi skal lige ned her nu. Det er i hvert fald det er i hvert fald planen. Det kan godt være, det bliver til flere. Nå, folk, jeg skal have en bus. Præcis. Nå, det var fredagscaféen. Det blev kun til en enkelt øl. Vældig hyggeligt. Så var der nogle galninge, der opførte et eller andet, hvor de skreg og råbte og fløj rundt. Jeg nåede desværre ikke at filme det, fordi ja, vi fik mere chok, end vi blev underholdt i hvert fald. Nu vil jeg gå ned og fange bus, og så vil jeg hjem, og så burde Louis være hjemme med mig lige om snart også. Jeg kom hjem, jeg kan være børnene er lige på trapperne også. Nu skal jeg have noget at træne i dag. Jeg tror, vi spiser lasagne i dag, hvilket bliver ret lækkert. Hej. Hej. Jeg kom hjem. Du kom hurtigst hjem. Jeg var også tættest på, Hugo. Hvor var du henne? Jeg var over Valdi. Jeg troede, du var inde i byen. Det var jeg ikke. Men ja, vi kom hjem. Lidt småsmadret, det var godt nok en lang busstur. Oddervej er et råd om eftermiddagen. Godt så. Der er lagt plan. Karoline, hun sætter sig med ungerne og ser noget film. Hun lige vil lave noget popcorn. Den larmer. Hvad, prøv at se, jeg fandt noget cola. Nå, du sørens med heldig. Jeg smutter over og træner lige om lidt. Jeg fik kun en enkelt øl ind i byen, så det var super. Så det burde jeg godt kunne. Nu skal jeg gå væk fra den der, fordi ellers så larmer det helt vildt på den her. Det kan godt være, at Folmer er en sød kat. Men Folmer... Her! Men han synes ikke, at andre katte er særlig søde. Lige nu vil han gerne bare ud og slås. Jeg er trukket i noget stramt tøj. Og er klar til at komme over og løfte noget jern. Så det vil jeg gøre nu, og så vil jeg skynde mig lidt. Fordi klokken er allerede blevet halv mange. Klokken er blevet mange. Vi skal skynde os at lave noget mad. Vi har været vældig voksne og blevet enige om, vi er fælles om det. Ja, jeg er lidt traditionel, når det kommer til rød pasta sauce. Også selvom der ikke er kød i. Men ja, det bliver en snyd lasagne. Det vil sige lasagne med en bishop, eller pasta med en sauce, bechamel, ost og så en i ovnen og hygge. Så det er næsten en lasagne, det er bare kun tre lag.
vi skal købe groft salt og mælk nu. Så det er super. Hvad har du at sige til dit forsvar? Glad for at være i køkkenet. Wonderful. Vi skal have sådan en gin tonic. Vi er i gang med at lave mad. En vild Louis er dukket op. And then a wild Louis appeared. Vi er i gang med at lave snydelasagne, som sagt. Sovsen er klar. Nu skal der bare laves noget bechamel. Jeg tror, at pastaen ser sådan smukker ud. Den er næsten der. Fantastisk. Så kører det hele jo bare på skinner. Okay, så er maden klar. Så må vi bare nogle børn og sådan lidt. Han læste. Er du glad for det? Kommer du? Jeg er blevet inviteret til fest på Pugs værelse. Jeg vil gerne komme til din fest, Puk. Yay! Kommer du også? Det ved jeg ikke. Hvorfor skal vi til fest på dit værelse, Puk? Fordi... det skal vi bare. Men nu skal vi spise... Fordi jeg er sulten. Det er den unden lyn med os. Så nu, mad, afgang. Er det pasta, eller er det bare pit? Er det pladerne? Ja, vi har fået taget os et spil lol. Vi fik klø. Mange klø. Det laggede også, så det her meget laggens skyld, at vi døde. Det var slet ikke, fordi jeg spillede en champ. Jeg har aldrig spillet før, Louis, han var FK. Vi har fået læsterne i klø i lol, som vi plejer. Louis sidder lige og ser noget Fullmetal Alchemist, og jeg er på vej i seng, så jeg skal lige lave mig noget dej. Og så vil jeg falde om kul, fordi klokken er blevet et. Så vi ses i morgen, og tak for i dag. Vi kunne også bide i staniol og sådan noget. Mmm, gnave staniol lige på plumperne. Det er en dejlig idé. Der er ligesom en hej, hvor fint, skat. Så smager det stadigvæk et selleri. Ikke i min, nej. Ikke i dag.